Hej og velkommen til dette her videocast eller denne kommentar til den artikel, som I kunne se det nedenunder. Det er faktisk over til siden. Det er den anden side, man skal lære, hvordan man skal vende billedet om. Men det er en artikel, som omhandler Bananrepublikken Danmark. Det er jo selvfølgelig forkert udtryk, men man har åbenbart valgt at få fyret nogle domsmænd, som har været involveret i den offentlige myndighed. De har simpelthen været ansat og har faktisk været inhabile. Det mest morsomme, man kan konstatere i slutningen af kommentaren eller artiklen, det er faktisk, at der bliver sagt, at det er kun en formel sag. Det har ikke haft noget som helst med den pådømmelse, der er sket at gøre. Og der skal vi jo sådan set tilbage til vores højt elskede terrorlovgivning og meget andet, hvor man har fjernet enhver form for retsfølelse fra det danske samfund. Fordi når der bliver truffet en beslutning, så når man laver en fejl, så er det bare en fejl. Det er sådan set ligegyldigt. Alle betragtninger i stil med, jeg undskylder øver de her luftvejs, jeg har lige fået sådan et forårsforkølelse, men altså alle de ting, som normalt ville få en juraprofessor til at gå fuldstændig bagover af dansen og sige, det her det er fuldstændig uacceptabelt, det gør man ikke, fordi når det omhandler det offentlige, så er det alt sammen i orden. Hvis du som person går hen og gør det samme, som det offentlige gør i sådan en sag her, så vil du få selvfølgelig en dom. Og det stiller nogle alvorlige, meget alvorlige spørgsmål til vores retssystem. For det første, de diæter, der er blevet udbetalt, der er jeg godt klar over, at folk jo har haft noget tabt arbejdsfortjeneste, som selvfølgelig ikke skal, de skal jo ikke straffes for at have været med til vores juridiske system. Men det vi er nødt til at få sikret os, det er, at man ikke skal kunne have nogen dobbeltroller. Og så dur det ikke, at man lige pludselig er ansat i en virksomhed, hvor man bagefter, så kan man så sidde i en orlov, og så kan man vende tilbage til virksomheden og have aftjent nogle ganske fede millionaftaler for den virksomhed, man har været i orlov fra. Vi må simpelthen have nogle vandtætte skotter, der sikrer, at samfundet altid får de optimale løsninger. Når man går ind i politik, så skal det ikke være på grund af økonomi, så skal det være på grund af holdninger. Og altså, det har vi en lille smule svært ved i et samfund, hvor det eneste, det handler om, det er at tælle til 90, nemlig flertallet i Folketinget. Og det samme, sådan set, vi gør sig gældende, både i kommunale byråd, som der ikke er så pokkers mange af efter denne her kommunalreform, for der har vi jo mindsket antallet af kommuner, og det samme, hvad angår regionerne. Når man ser folk, som bestemmer noget, der er direkte modstrid med lovgivningen. For eksempel også, når man har udbudsrunder, hvor man bagefter finder ud af, nej, men altså, selvom vi ikke overholder betingelserne, så vil vi alligevel give lov til at vælge et andet firma. Altså, alt det der med, at man sniger sig udenom. Vi skal stille nogle miljøkrav, vi skal stille nogle tidsmæssige krav, især hvad angår vores ambulancedrift, men vi skal også stille nogle kvalitetskrav. Det er ikke nok, at man går ud og overbetaler med 25% i forhold til privathospitalerne, i forhold til det, hvis man havde bestilt nogle flere operationer, man på den måde havde kunne lave noget logistik. Altså logistik, det er noget, folk går på skole for at lære, fordi det faktisk har nogle optimerende kræfter, det har en mulighed for at forbedre virksomhedens både image, deres økonomi, deres turnaround, i det hele taget alle de ting, der medfører, at virksomheden altså faktisk er veldrevet. Det gør man på basis af logistik. Og det gælder uanset, om det er nogle godsvogne, man skal have flyttet rundt på lastbiler, eller om det er nogle busser, der skal flyttes, eller det er nogle alle mulige andre, der skal flyttes. Det er fuldstændig underordnet, hvilken ting det handler om. Der er altid en form for logistik eller planlægning forbundet med det. Men det vi ofte er så dårlige til, det er at sikre, at når vi har noget, som er noget skidt, så går vi ud og siger, nej, vi har lavet noget skidt, men vi vil sådan set ikke tage konsekvensen af det. Der bør være en konsekvens. Og det bør være sådan, at man i det danske samfund får genetableret de klokkeklare demokratiske spilleregler, som vi alle sammen har både gået til valg på og alle sammen er opfostret med. Men i skolesystemet i dag får man ikke så meget samfundsforhold, fordi det er sådan set bare noget meget kedeligt noget, og så interesserer de unge mennesker sig ikke så meget for politik, fordi det kan være ret ligegyldigt. Jamen fint nok. Så får vi et samfund, der til sidst er bygget op omkring nogle mennesker, som ikke gør en hujende dyt ved det hele, fordi det alt sammen er fuldkommen ligegyldigt, og så kan politikerne sådan set få lov til at gøre, hvad der passer dem. Det vil være et drømmesamfund for mange af de meget magtliderlige politikere, som vi også har rundt omkring. De har valgt det, fordi det sådan set er en levebrødsvej. Det er ikke noget spørgsmål om holdninger, det er ikke noget spørgsmål om det politiske resultat. Det handler kun om, at man uge ud og uge ind kan komme med de samme interviews og fortælle præcis det samme.
Altså, de fleste er jo naive nok til at hoppe på hvad som helst, så altså, det er jo sådan set ret ligegyldigt. For den slags mennesker betyder holdninger ikke noget. Hvis vi skal tilbage til en holdningsmand, som viste sin holdning, så skal vi helt tilbage faktisk til omkring Winston Churchill i England. Han var modig nok til at melde sig ud af et parti og melde sig ind i et andet, da han netop gik for de konservative. Han vendte så tilbage senere, men altså situationen er den, at vi er nødt til i Danmark at finde vores holdninger igen. Vi er nødt til at fjerne os en lille smule fra den bananrepublik, som vi er ved at udvikle os til, fordi, men altså, det kan vi ikke gøre noget ved. Jeg mener, dansker kan ikke gøre så meget ved. Det er noget fis. Altså, realiteterne er, at hvis du går ud og kigger på, hvordan vi alle sammen har en indflydelse, så har vi en indflydelse, når vi køber ind. Vi har en indflydelse, når vi stemmer. Vi har en indflydelse, når vi gør vores holdninger gældende. Men det er jo også igen det. Rigtig mange, de elsker at brokke sig i lokale kaffeklubber, fordi det er så dejligt uforpligtende. Ingen vil skrive læserbrev, fordi nej, det er jo ikke nogen, der læser alligevel. Det er helt forkert. Altså kommentarfeltet på en blog, eller kommentarfelterne alle mulige andre steder, eller avisernes læserbrevssektioner, er faktisk nogle af de mest læste, fordi folk er interesserede i at vide, hvad der bliver sagt om de forskellige emner. Det er jo også klart. I væsentligt omfang er journalister i dag uddannet til at lave en korrekt tekst, som sådan set lige så godt kunne være en pressemeddelelse om, at der er udkommet et nyt rejsebyråkatalog. Altså, det er holdningsløst i mange tilfælde. De få aviser, som præger med en holdning, de får selvfølgelig en hulens masse dårlig omtale, fordi nej, det er jo ikke i overensstemmelse med den måde, som vi gerne vil drive journalistik. Og det er igen det der med for lidt og for meget, men man kan afveje. Vi behøver ikke at ende over i den folkelige version af Ekstrabladet hele tiden. Men det ville være meget rart, hvis der kom bare noget, som folk gad at læse. Og det der med, at krisen den krasser, og gratisaviserne har taget en stor del af markedet og sådan noget, det tror jeg, der pokker. Altså, hvis du nu for eksempel følger med i Martin Thorborgs lydshow, eller talkshow, som han kalder det, så vil du opdage, at en af de ting, han blandt andet siger, det er jo netop, at netaviserne, det er en ting, som er kommet for at blive. Og altså, det er et spørgsmål om justering. Så vi har hele det demokratiske billede, det starter sådan set på nettet. Det slutter, som man også vil nogen påstå, på nettet. Men det er jo fordi, vi har fået en mere heterogen, altså en mindre homogen, og det betyder så, at det er en mere varieret gruppe mennesker, som begynder at blande sig. Og det kan være den lille bondemand ude i Brørup i Jylland, det kan være den, som i mit tilfælde, den unge mand i Dianalund, det kan være alle mulige andre, som lige pludselig får lyst til at blande sig i debatten. Det er kun et styrkeforhold, at vi alle sammen kan deltage i det her demokrati. Men vi er nødt til at passe på, fordi mange af de ting, som vi elsker, ønsker og kritiserer i alle mulige andre sammenhænge, det er vi altså selv ved at blive offer for. Og de frihedsrettigheder, som er blevet tilkæmpet under adskillige blodbad i den forstand, at vi altså har måttet kæmpe for vores demokrati, vi har måttet kæmpe imod den tendens, der var også tilbage i det gamle romerige, hvor man jo igen har en katolsk kirke, som kom med nogle udstedte ordre og dekreter. Det er jo sådan set grund til reformationen og meget andet. Der er mange ting, som op igennem historien peger i en retning af, at befolkningen blev sådan set ikke lyttet til. Og det er du og jeg med til at støtte, hvis ikke vi også på et eller andet tidspunkt ligesom gør vores holdning gældende. Og derfor er det, jeg anbefaler, at folk altså tænker sig om, vi er nødt til at sådan set gøre noget ved det her. Det her med, at man hele tiden skubber det videre, og jamen, det skal nok gå og alt det der, det er fint nok. Men altså, vi skal ikke ende som romerne, hvor man jo altså bare gav dem lidt brød og lidt underholdning og lidt vin, og så var de alle sammen glade. Det her, det er ikke et spil Civilization. Sørg for, at vi alle sammen kan give noget videre til vores børn og børnebørn til sin tid. Det smerter mig i hvert fald hulens meget, at man ikke er i stand til at få pisket folk lidt op, altså så stemningen kommer, at man simpelthen siger, at vi vil skulle have noget retfærdighed. Vi er danskere, og vi kræver kraftedeme for at sige det lige ud, at man altså begynder at tænke sig om. Og det nytter ikke noget, at man bare kaster det ind under, at vi har ikke tid og arbejdspres og alle mulige andre ting. En retsreform skal være, at vi begynder at overholde de lovgivninger, der er. Og hvis der er noget, der er forkert lovgivning, må den laves om. Men det er altså på tide at gøre noget ved det, før vi ender helt derude, hvor vi slet ikke har lyst til at være. Tak fordi du lyttede med. Jeg håber, jeg også en anden dag kan give dig lidt inspiration. Og husk nu at nyde det gode vejr. Tak.